Jeg sagde en Planet Love, han giver 4 det der, og ikke selv se her, at jeg sagde 3 høj sidst, om en Planet of Love. Okay, skrev han så. Og jeg vandt, jeg der, Nag me, jeg vandt. 5, ja, jeg fik 21, han fik 17, så jeg vandt. Og han skal give mig en Planet of Love, men han byder kun 4-1. Og ham, der måske ikke sådan noget, hedder Tobias 76. Jeg vandt. Lol, han kigger. Og den her skal direkte på YouTube alt sammen. Tobias 76 er en løgner. Og en snyder, og han snyder. Og det vil jeg så fortælle alle sammen. I skal ikke spille med ham. Tobias 76. I skal ikke spille med ham her. Ja, jeg tror ikke. Tobias 76 i hvert fald. I skal ikke spille med ham.